Har du noget på hjertet? Ja, jeg vil bare sige... Du vil bare sige, at du prøvede at imponere de andre og glemte mig. Og det er rigtig svært for dig, fordi årsagerne med, at du er blevet mere... Ja, du har ret. Jeg vidste ikke, det ville gå så langt. Du hørte forklare. Vent! Hvad? Jeg kender dem ikke særlig godt. Vi skal bare hænge ud den aften og savle over, du ved hvem. Du kan hænge ud med hvem du vil, det er okay. Jeg troede, du skulle slå tanden ud. Jeg må sige, det er sgu vildt. Det er ikke så svært at ramme plet, når munden er så stor. Hvor har du lært at så godt? Jeg går til Krav Maga. Det ved jeg ikke, hvad jeg. Det er heller ikke så kendt. Det ser meget sejt ud. Ja. Det der Krav Maga der. Krav Maga. Måske bør jeg også lære. Jeg er nødt til at gå. Hvem vil du vise mig nogle moves? Seriøst? Hvem med den her weekend? Jeg vil gerne have, at jeg viser dig. Du kan... Okay, lad os møde lørdag kl. 12. Fedt. Så ses vi.